Jeg har altid synes det er spændende at se, hvordan en virksomhed kører bag ved facaden. I dag har vi besøgt HKS Camping Shop, og jeg vil gerne vide, hvad der foregår bag skærmen, bag ved der, hvor folk køber alle sine campingting. Og Bo, du står jo for meget af det daglige her i HKS, og vil du vise mig, hvordan det foregår? Det tror jeg vel. Man kan sige, at for at det fungerer i en camping shop, så skal man have nogle kunder ude ved computeren, som bestiller nogle varer. Og der har vi jo selvfølgelig et system, som gør på vores hjemmeside, som når de går ind og bestiller, jamen, så kører det derefter. Så kommer det ind til os, og det kommer så ind i vores EDB-system, hvor vi trækker ordren ind hver dag fra morgenen af, når vi kommer. Sådan vi kan gøre klar til, at det kan blive sendt samme dag. Det vi gør, det er, at vi har et program, der hedder C5, som vi trækker alle ordrene ind i. Det vi gør, når typisk mig, der trækker dem ind om morgenen, det er, at vi tjekker hver ordre, ser hvad det er, om der er noget, der er i restordre. Det vil sige, så kan vi få det bestilt med det samme. Vi har en mulighed for at mail til kunden og sige, det her det er desværre i restordre, det kommer først i næste uge eller ugen efter. Så kunden ikke skal gå og vente på, at det ikke kommer. Hvis tingene er i restordre, skal man så betale forsendelse to gange? Nej, det skal man ikke. Man skal ikke betale forsendelse to gange. Det er sådan, at får vi en vare eller får vi en ordre fra en kunde, og han siger, de ringer til at sige, at vi har brug for den her vare, og der er en af varen, der er i restordre, jamen så sender vi det, de skal bruge. Og når den resterende den del, der er i restordre, kommer hjem, så sender vi den. Der er ingen ekstra forsendelsesomkostninger på for det. Samtidig med, så gør vi det, at vi hæver faktisk først pengene, når vi har sendt den sidste del af varen. Okay. Så. Ja, det er jo en god sikkerhed at have. Ja, og det er egentlig primært, netop som du selv siger, det er sikkerhed for kunden også. Fordi så er de sikre på, at så får de alle varen. Men Bo, nu sidder du jo her og trækker varen ud om morgenen. Men du er ikke den eneste, der er her? Nej, altså jeg har en kollega med jer, der sidder her på kontoret. Og så har vi så en, der går i vores pakkeri, som hedder Per. Og det er, vi tre, vi kører egentlig rimelig tæt om det her. Så vi ved meget hver især, men al den viden, vi har, den deler vi også med hinanden, sådan at folk er nogenlunde bevidste om, hvad sker der egentlig på vores hjemmeside. Men tilbage til ordrene, hvordan det teknisk fungerer det her. Ja, når vi skal trække ordrene ind, det er, at vi går ind i vores system, i vores C5, og der har vi noget, der hedder en massekonvertering af alle ordrene. Og når vi trykker på den, jamen, så trækker han egentlig ordren fra vores EDB, dem der leverer vores hjemmesidemodul. Der trækker han ordren fra os over i vores system. Og det der egentlig sker, det er, at så har vi nogle muligheder for at tjekke, fordi det er der, at den fortæller, hvis der er en vare, der eventuelt er i rest, eller den går i negativ. Hvis kunden har bestilt mere end en, eller to, eller fem, og der måske kun har fire tilbage. Når den så har gjort det, så printer vi en liste ud, hvor vi har alle ordernummeren på. Og det man kan sige, det er, den liste, det er sådan en som den her. Og det vi så egentlig gør, det er, at vi tager egentlig det ordernummer, der er at køre efter, fordi det er kædet sammen til det ordernummer, kunden har fået. Og der skriver vi simpelthen de der en pakkeseddel ud, som vores forsendelsen, de simpelthen pakker varen efter. Okay. Så og der har jeg så alle oplysninger på kunden, ja. Og vi gør så det. Vi går ind og kigger i linjen og siger, hvad er det kunden, han har bestilt. Ja. Det gør vi, uanset om det er en ordre, som vi ved, men der er ikke noget i rest. Det er ikke det, der bliver oplyst. Men mere også, fordi så kan vi, der sidder på kontoret, hvis vi har for travlt, vi ikke kan nå ned og hjælpe med at pakke, så har vi også en fornemmelse af, hvad er det her egentlig, der blev solgt. Samtidig med, at vi kan holde lidt øje med, hvis der er noget, som vi kan se, der kommer langt ned i beholden, som vi ved, jamen, så skal vi have bestilt noget mere hjem. Men nu har vi så en ordre, ja. Og den skal vi jo så arbejde videre med. Den skal vi arbejde videre med, så der har vi så, der skriver vi en pakkeseddel ud. Ja. Og den kommer sådan set over i printeren, der ligger lige herovre, bagved herovre. Ja. Nu skal jeg flytte mig, nu sidder jeg jo ligesom lidt i vejen. Der kommer en ordre ud, ligesom det her. Ja. Hvor igen med faktureringsadressen, leveringsadressen, jamen så tager vi egentlig de sedler med ned til vores forsendelse dernede, hvor han så kan gå i gang med at finde varen og hjælpe med at pakke. Okay. Vi gør så det, hvis vi kan se, at der er rigtig mange ordre, og vi ved, at det her det er store ordre, det er små ordre, det er mange forskellige. Nogle tager ingen tid at pakke, andre de tager noget længere tid at pakke. Så giver vi som hovedet en hånd med, okay. Sådan at
vi kan nå at få varen ud den samme dag. Ja. I har også en regel omkring, hvornår ordrene, hvis ordrene kommer ind inden klokken et bestemt tidspunkt? Jamen altså, er de inde i vores system inden 12, så ved vi, så kommer de ud samme dag. Altså, de kommer afsted samme dag, hvis I kunden skulle gerne have det dagen efter. Men vi gør så det lidt løbende også og tjekker, om der ligger nogen, fordi kan vi nå det, jamen, så tager vi dem med os. Men 12, det er deadline. Men nu skal vi jo oppakke nogle af de ordre, du har der. Ja. Det vi egentlig gør, det er, at Per, som er hovedregel, altid får alle de pakkesedler her. Og så er han egentlig lynhurtig til at finde det. Lige så stille og roligt finder alt varerne, så pakker vi simpelthen. Okay. Så, Jamen lad os gå i gang. Ja. Nu har vi jo sådan en som den her. Ja. Servicesæt og salatsæt og vandkander. Ja. Og det er sådan, det er egentlig det, vi går lidt ud fra, så finder vi de varer. Okay. Og det vi som hovedregel gør, det er, at vi finder så mange varer som overhovedet muligt, inden vi begynder at pakke dem i papkasser. Okay. Men luftmadrasser, alt sådan nogle ting. Ja. Så, men vi kan lige prøve at tage den her. Jamen, vi tager den. Jeg er med. Og du ved jo lige præcis, hvilke reoler alting står på. Ja, sådan mere eller mindre jo. Men altså, det er jo klart, at vi flytter rundt, ligesom alle mulige andre. Jeg kan se noget luftmadras derovre i hvert fald. Så skal vi op og kravle. Det er nu, jeg er jo ikke den største. Så kan jeg jo tage imod hernede. Så jeg er jo nødt til at skal have fat i stiger og alt sådan noget. For at kan nå hele. Og jeg tror nu også, det er de færreste, der kan nå det. Det er. Så har vi egentlig bare fundet den vare. Ja. Det vi så egentlig gør. Og det var det eneste på den sædel, der skulle? Det er det eneste. Ja, okay. Og så skal man jo finde en kasse, der pakker. Eller tager jo flere pakkesedler? Eller? Jamen, vi tager egentlig flere pakkesedler ad gangen. Okay. Hvor smart. Fordi så lægger vi dem bare op i det her. Ja, det kan jeg godt se. Det er smart. Fordi så ved vi sådan nogenlunde styr på, hvad det er. Ja. Det, der sker også, når vi pakker dem sammen, det er vi selvfølgelig dem, hvis vi er flere hernede, og der er en, der finder varen, og der er en anden, der står og pakker. Når vi så begynder at pakke, så løber man lige hurtigt tingene igennem og siger, de er alle sammen. Ja. Sådan lidt en dobbeltsikkerhed for, at de ting, der kommer ud, det er jo smart. Det bliver fundet. Og så har vi sådan noget som det her tøjklemmer. Ja, det er nogle små ting der. Det er små ting, og det er der faktisk en sjov historie med til. Okay. Fordi det viste sig på et tidspunkt, vi solgte utrolig mange tøjklemmer. Og vi kunne ikke forstå, hvad folk brugte alle tøjklemmerne til. Det viste sig, at vi var kommet ind på noget, der hedder skolekom. Okay. At det blev brugt til en speciel indlæringsmetode i folkeskolen. Okay. Og de tøjklemmer, vi havde, de havde de farver, der skulle. så der var vi egentlig kommet ind. Jeg har sådan en familie, der er skolelærer. Ja. Var inde og tjekke det. Det var rigtigt nok. At der stod vi som, der kunne man købe det. Tøjklemmer i de rigtige farver. Ja, så der er mange sjove historier langt imellem. Men nu skal vi i hvert fald finde nogle af de her tøjklemmer. Altså, der kan man så sige, der går de jo så ind og siger, at vi skal bestille 8, men de har bestilt 9 i alt. Hold op, 9 tøjklemmer. 9 pakker. Med, 9 pakker tøjklemmer. Ja. Altså, det er mange. Det er fint nok, fordi... Herude, der har vi jo så noget af vores lag også. Så der har vi sådan lidt af hver herude. Men de tøjklemmer, det er egentlig... Det er dem der. Det er dem her, sådan. Men du har lov til at lave det. Ja, jeg har lov til at lave det. Det var 9 stykker, siger du? 9 stykker. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der burde være 9. Sådan. 9 stykker. Yep. Ja. Det er nemmere at komme til næste gang. Sådan der. Men altså, vi har, som I kan se, vi har lidt på lager. Ja, der er meget. Der er meget. Men der findes også meget til camping. Ja, det gør der. Det er der, har jeg da selv fundet ud af i hvert fald. Men det er klart, altså, når man er ude at campere, man finder altid nogle små ting, som man siger, hvorfor har jeg egentlig ikke det? Det er utroligt, hvad der kan være i en campingvogn. Det er utroligt. Skal vi prøve at få pakket en af de ordre her? Jamen, det var nemlig lige det, jeg tænkte. Nu vil jeg lige lægge den her oppe i. Vi samler dem her, fordi dem har jeg sådan nogenlunde, hvordan de skal være nu.
Men det er jo selvfølgelig smart det med at dele det ud, så man ikke skal rende 10 gange efter tøjklemmer for eksempel. Ja. Ikke? Så gør det det lidt nemmere. Det gør meget nemmere. Det der er, det er, at vi bruger genbrugspap. Ja. Så alt det, vi får hjem i papkasser, når, alle de papkasser, vi kan bruge, dem bruger vi igen. Ja, fornuftigt. Ja. Det er også godt bedst for miljøet. Jamen, det er nemlig. Men så er der jo lidt overskud. Der er lidt overskud, og det er det. Er lidt forskelligt, fordi man kan godt vælge at skære papkassen til. Okay, det tager da også ret lang tid, gør det, ikke? Jo, men det tager jo også tid. Så jeg kan nu gøre sådan der, så er det bedre. Hvis jeg tager to herude, så kunne det ikke den vej, så er det kun den ene ende, vi skal have. Så gør vi den her. Sådan her. Sådan. Og så skal vi have. Og så har I vel noget tape, ja? Ja. Sådan en må jeg prøve. Det får du lov til. Se, om jeg kan finde ud. Er det den her vej? Ja. Og så bare her? Ja. Og så kører jeg den bare henad her? Yep. Jeg har aldrig prøvet sådan en før. Og så egentlig bare køre hele vejen rundt. Rundt om. Okay. Og, nu kommer jeg lidt for langt her. Så stopper den bare der. Så gør jeg sådan der. Jeps. Haha. Haps. Nu vil vi så pakke den. Men for at den kan komme ud til kunden, så skal den ligesom have en label på. Ja, det vil en god idé. Ja, det kan jeg se. Det sker der noget her. Og den skal så klistres på? Den klister vi her på. Ja. Hvad med sådan nogle sådan gamle mærker og sådan noget? Det betyder ikke noget. I det her tilfælde, der klister vi henover. Så vi simpelthen bare lægger, ja. Vi gør ja, det gamle adressemærker og sådan noget, så som hovedregel, så er de væk. Okay, så piller man krasser med formen af så godt som muligt. Så sætter jeg da den på der. Så. Og meget. Så. Så har vi sådan noget som det her. Ja. En lille lettelse med transportskader og sådan nogle ting. Der står nogle få ting, hvis der er et eller andet. Ja. Og den sætter vi egentlig også på. På pakken her, ja. Så hvis der skulle være et eller andet. Ja. Cool. Nu har vi sådan mest af pakken, den er lavet af det hele. Men der er en enkelt ting, vi skal lave mere. Det er, at som du lader mærke til, vi lader ikke nogen fakturer i pakken. Nej. Det er simpelthen, for alle vores fakturer kører via e-mail. Dels for at spare papir, men de fleste mennesker har e-mail i dag. Og for at handle på hjemmesiden, der skal du egentlig også taste din e-mailadresse ind. Så der går vi egentlig ind og bare siger OK til det. Så går den ind og finder den, den skal finde. Og så er den på vej til kunden. Så. Og hvad gør jeg så med den her nu? Jamen, vi bruger Post Danmark som hovedtransportør, kan man sige, og danske fragtmænd. Og der har vi jo selvfølgelig postbuer. Ja. Du viser vej. Og I sorterer efter postnummer, kan jeg se. Øst ligesom på postkontoret. Ja. Så den her må skulle i herover. Jo. 5471, ja. Det er der. Det er der. Og inden ligger det, er det sådan bestemt, om I lægger, hvad I lægger ved siden? Nej, vi lægger den bare i til at starte med, fordi kan vi se, når vi kommer hen i løbet af dagen, at så piller vi den så hurtigt ud igen, og så stavler lidt. Fordi jo flere pakker vi kan få med et postbur, jo bedre er det. Ja, det er klart. Det kan være der. Så. Ja. Også fordi, hvis det er tunge ting, der kommer til sidst, det er mange gange det, man tager til sidst, jamen, så skal vi have de små lette pakker ud, så vi kan få de tunge bunden og det andet ud. Ja. Så. Der fik vi jo klaret det. Ja. Fra modtagelse, ordren og helt til pakningen. Ja. Så er der egentlig kun posten, der vi mangler at komme hen pakker.